Og det er jo lige præcis heroppe udsalget det foregår. Det er her det aller billigste heroppe, så skal I have billige sager, så er det op ad trappen på første sal, op til vores gamle afdeling. Vi har fyldt hele gulvet med super gode tilbud. Der er masser af fluestænger, der er sat godt og grundigt ned, og der kommer flere til, som tiden går. Der er jo 2-3 uger nu, inden udsalget det starter. Så her er et lille udpluk indtil videre, der er masser af penge at spare. Masser af nedsat Patagonia. Det er kurante styles, men det er farverne, der ændrer sig. Så der er masser af udgået farver her. Vi har faktisk 1, 2, 3, 4, 5 hele stativer med Patagonia, når den 7. den kommer. Så masser af fede ting og masser af penge at spare. Jeg har lige en håndfuld stænger her, som er en bred vifte af forskellige typer, der kommer på udsalg, sammen med mange flere selvfølgelig. Men når man er til noget gede, jerkbait, fiskeri, gummidyr, store, tunge ting med multihjul, så er der stænger til det. Er man til noget havfiskeri, noget tung havfiskeri, let havfiskeri, om man vil, så er der masser af stænger til det. Der er, ja, og er man til put-and-take-fiskeriet med de helt små gummiorm og blink, så er der også masser af stænger der. Arbordstænger. Fisker man dropshot, fisker man små wop, fisker man arbor, og så er der masser af fine stænger til det formål. Der er også gode laksestænger, der er gode kyststænger. Og så er der selvfølgelig også hjul til alle stængerne, helt ned fra de helt små størrelse. 500 opad, og der var lidt Shimano herovre. Masser af pindhjul til kysten, til åen, til helleflynder, til kastepirkefiskeri, hvad man vil. Der er store havhjul også, hvis man er mere til det end til fastbolighjul. Der er navprofilhjul, hvis man er til den slags. Så der er lidt af det hele, alle typer, i alle størrelser mere eller mindre, så velkommen.